Det er hende derovre med. Ordentligt snæver. Hende der over i det røde. Carsten! Det er deroppe. Vi skal gå på campingvogn. Ja, det holder ikke. Altså, du skal deroppe. Og nu kæft for helvede. Nej, det er ikke. Det er fandme en lille campingvogn, det der. Kom nu op med. Det er blødt. Det er lige meget. Den campingvogn, den er så lille. Ja, det er den faktisk. Prøv at se, den er faktisk helt tysk, vi laver den der. Ja, det kan du godt. Tysk, vi laver, det er ret pisse fint, og det er 2,5 meter. Ja, det er det altså. Det er kun 2,30 meter. Og det er kun 2,10 meter, jo, ikke? Ja, det er det. Ej, det var fæld, mand! En gang til! En gang til! Ej, så pisse.